5 meter, hvor den bare dealer super meget damage. Skal vi ved på, at han har taget mit diesel, der ligger her? Okay. Tager han faktisk ikke. Og det er så her, jeg bliver knæppet garanteret. Bare. Hvor er han der? Ja. Mere. Hvad var det? Var det 75, hvis jeg købte den her server gav per diesel eller noget? Ja, der. Oh, my friend, I miss you. Det er så på ting. Det er så fucking. Hvordan gemmer jeg så på det her? Ja, det må være en vidt af det her.